God aften. Dejligt at se så mange. Næste stykke på programmet, Poul Ruders. Et stykke, jeg rigtig godt kan lide. Og ja, nu er alle komponisterne i aften jo relativt døde og borte på nær Poul Ruders. Og derfor så var det også en ære, og det var et stort øjeblik ligesom at møde Poul Ruders, som jeg gjorde for et par uger siden, og snakke med ham om musikken. Fordi det er jo det, vi prøver på som musikere, at forstå komponisten, at forstå musikken, forstå udtrykket. Så det var en stor oplevelse at møde Poul. Og her kommer El Canto. God fornøjelse.